Rødgrød, og det er Peter her, og ja, og Bine sidder her i baggrunden. Det er en kasseåbningsvideo i dag, fordi at jeg synes, at jeg havde lyst til at bruge tonsvis af penge på ingenting. Nej, det er simpelthen, jeg er blevet misundelig, fordi at Bine, hun, vi blev enige om i går begge to, at jeg købte 3 nøgler, og hun købte 3 nøgler. Og jeg fik bare skrald, så det var sådan rimelig kedeligt. Men Bine, hun fik simpelthen en kniv. En tiger, eller? Ja, en bayonet tiger tooth factory new, fordi hun er en bitch. Så det, sådan er det bare, hun, det er sådan lidt nederen. Men så, god, der er den der lyd hele tiden med, at gør lige sådan her. Så bliver min mikrofon aktiveret, men jeg sidder alene hernede i mit, jeg kan bare ikke holde ud og høre den der bip-lyd, så jeg ved ikke, om I også hørte den. Altså, det vi skal åbne i dag, det er, jeg har talt lidt forkert, så det bliver 4 Chroma 2 kasser, vi åbner, 13 almindelige Chroma kasser, og så 3 af de der, hvad, Falcon, ja, Falcon, ja, hvad det nu hedder. Så lad os starte med dem, fordi bare, hvorfor ikke, life is a bitch. Se om vi får noget godt. Jeg går efter en kniv i hvert fald i dag. Nej, du må da godt lige være stoppet der. Jeg vil godt have den der. Til gengæld fik jeg Nova. Fordi... fuck life. Igen. Okay. Okay. Den ser bare så rimelig skadet ud. Så den er garanteret... battle scarred eller factory new. Ej, den ikke. Factory new er den i hvert fald ikke. Den er afprøvet i marken. For... ja. Fedt, fedt. Lad os se en gang. Hvad får vi så? Kom nu. Woohoo! En UMP Star Trek! 45! Det var fantastisk! Og så tror jeg, vi slutter af med Chroma 2-kasserne, så går vi bare i gang med de almindelige Chromaer. Okay. Ej! Okay, men så fik jeg da det andet lille våben, men gik der lige over noget, jeg gerne ville have haft. De ser factory new ud, de der. Og de er lidt smadret. Okay. Lidt slidt. Whatever. Kom så, kniv! Nej, men jeg kan da også meget bedre lige en MP9. Fordi hvorfor ikke? Oh my god, come on. Oh my god, fuck, det er noget lort, jeg havde i mit liv. Det er ikke engang sjovt. Nu skal den være der, så nu. Ja, jeg vil gerne have den der Dragon King. Nej, okay, men en autoshotgun, det er da også meget godt på en eller anden måde. Det kan jeg da godt se. Jeg græder indvendigt. Fuck, man, jeg vil gerne have den der M4i4. Jamen, så lad dog være med de der shotgunplader, mand. Så skyder der selv i nakken, eller sådan et eller andet. Fuck, hvor er det nederen, det her. Kom så, noget godt. Jeg har fået 3 af dem her træk. 3 i træk. 3! Og prøv at høre, den bliver ikke bedre af, at man får den 3 gange. Det gør den ikke. Afprøvet marken. Lidt slidt. Åh. Come on, mand. Ej, men da, så gik vi over til en auto, fordi at, det er jo også bare nice. Prøv at høre, kan vi i det mindste ikke godt få en kniv eller et rødt våben eller et eller andet ting at sige. I hvert fald et lyserødt, det skal vi have, og sådan er det, ellers er det virkelig lort i dag. Ja, den gik over noget godt igen. Den er bare noget B. Og vi får bare blå våben i dag. Blå våben. For hvorfor ikke? Come on, man. Altså, prøv at høre. Bino fik sin kniv ved 3. kasse. Jeg er gået langt over min 3. kasse her for længe siden. It's not even fun. Jo. Oh my god, hvad er der med blå våben lige nu? Kørt lige over. Der var et rødt våben. Nej, så...
Det skal ikke grine. Det er ikke sjovt. Det er død alvorligt. Der var et rødt våben igen. Så det. I commit suicide later. Det er den sidste almindelige kromekasse, jeg har, så jamen, så slut dog af med at få en fucking autoshotgun. Selvfølgelig er det stat-track. Det er sådan lidt positivt. Måske er det nok stat-track-våben. Så vi kan fucking trade-up contract pølse, mand. Og så er der fire keys tilbage. Er det mere? Whoop. Kom nu. Oh my god. Hvor var det der nederen, det der? Kunne I ikke... Okay, den er faktisk ret fed. Er den ikke faktisk nu? Jo, det er den. Den var faktisk ret lækkert. Please. Gerne lige stoppe på noget lille lyserødt eller andet. Okay, det er bedre end en ting, det er bedre end en ting. Ja. Fordi det... Og den ser fandme fed ud! Den er afprøvet mange. Okay, jeg vil ellers sige, den så lidt factory new ud. Men det er måske bare mig. Come on. Wormguard, skat. Hvor mange er det, du har af dem? 4 af dem. Fedt, mand. Nu har jeg også en. Og den her, den er i hvert fald fieldtestet eller et eller andet plader. Afprøvet mange. Jeg tror, det er sidste kasse, folkens. Så kniv, kan du kniv? Nej, vi tager en negiv. Man, oh war, oh war, Ej, jeg havde nogle ekstra penge på. Jeg havde lige sådan til, at jeg kan købe... Jeg tror, det er én nøgle mere, eller sådan et eller andet. Okay, nu gik de stå. Nu går nok nederen. Come on. Går til kasse. Ja. Yeah. Det kunne være en idé. Gulv. Taxationen er blevet. Du er ikke blevet. Sagde den lige, jeg ikke var dedikeret til at købe. Nej, du er ikke blevet trukket penge fra det. Prøv med en anden kasse. Den er dum. Oh. Så tager vi... Jeg har en Phoenix-kasse, for hvorfor ikke? Okay. Jeg kan ikke få lov til at åbne flere kasser, folkens, eller købe flere nøgler, åbenbart, fordi det er bare pølle i længden, selvom jeg egentlig har penge på min Steam. Tror, fordi man ikke må købe mere end 20 nøgler i gang. Må man kun købe 20 nøgler i gang? Det kan da godt være. Men lad os gå i gang med trade-up contract, for holy crap. Så, det er meget fine klunker og en tismand. Jeg fik en MACT! Yay! Sådan der. Okay, skal vi se, om jeg kan få lavet en creator contact på lille våben? Det kan jeg ikke. Godt så. Det kunne så ikke lade sig gøre. Blå våben, det kan det heller ikke. Stat-track våben. Stat-tracks kan det. Den bruger jeg ikke, den bruger jeg ikke, den bruger jeg ikke. Den bruger jeg ikke, den bruger jeg ikke. Okay, jeg skal faktisk tage min stat-track våben her, før jeg kan. Men er det våben, jeg bruger? Nej, egentlig ikke. Men er det ikke meget værd? Nej. Fuck this shit. Ja, jeg kommer til at fortryde det her rigtig meget, garanteret. Ja, især når jeg får en CZ Auto. Jamen, den her, den er stat-track skat, jo. Afprøvet marken, så det er bare rent lort. Nå, men det beviser igen, at Gaben kan bedre lide kvinder end mænd, når han giver Bine en kniv, og ikke giver mig. Igen, jeg har aldrig unboxet en kniv, eller noget som helst. Jeg vil sige, det er en ret fed følelse at sidde ved sidelinjen og se Bine åbne en kniv. så det var rimelig fedt. Men jeg har heldigvis fået den her dejlige kniv af en sup. Det er så lækkert, men ja. Tusind tak, fordi I så med, og der kommer til at ske en hel masse fra min side nu på YouTube, på grund af, at nu skal jeg lige komme i gang igen, har jeg haft en måned sommerferie. Så der kommer i hvert fald XCOM 1,
det, eller det normale XCOM, whatever. Det kommer jeg til at spille, fordi at der kommer en XCOM 2 jo her til februar, som jeg også kommer til at spille og filme til, tror jeg. Så jeg synes at lidt, at vi skal bakke op med historien og sådan et eller andet, fordi jeg havde snakket om, at jeg ville spille XCOM 2, hvor der stod, at det kom ud i november på Steam, men det rykker de så bare til februar, når det er big deal. Der er jo ikke så lang forskel. Jo, der er. Fuck dem. Så kommer jeg til at spille Minecraft. Der er en, der har sendt mig et adventure map. Så det kommer jeg til at spille. Og så hvis det bliver her godt og bliver taget godt imod, så bliver det sådan, at folk bare kan skrive, hvorfor nogle adventure maps de gerne vil have, eller sende linken til adventure maps, jeg kan downloade og alt muligt ting og sager. Det er i hvert fald lige, hvad der kommer til at ske. Der kommer højst sandsynligt også noget andet. Der kommer højst også Sims, og nok også fortsat med Walking Dead, my bine. Så ja, men tusind tak, fordi I så med, og I må have en rigtig god dag. Og husk at give videoen en like, fordi at, jeg er tilbage, og jeg har lige brugt over 50 euro på knive. Ha! Keys! Det går rigtig godt. Så ja, like videoen, og så skriv en kommentar om at skrive Peter din tismand. Det må jeg godt skrive. Nej. men ja, husk at subscribe, og vi ses. Jeg kan godt mærke, jeg er totalt ude af træning af det her, mand. Men ja. Jeg har været 5 minutter om at sige farvel, siger Bine her. Det er rigtig godt. Men hej, alle rødgrøder. Vi ses. Hej.